fundet en test, som vi gerne vil prøve på jer. Nu vil vi afspille nogle lyde. Hvor mange kan du høre? Hvor gamle er dine ører? Hvis du kunne høre denne lyd, er du ikke høreskadet. Nu skal du høre rigtig godt efter. Tæl, hvor mange lyde du kan høre. Hvis du kunne høre alle lydene, er du under 20 år gammel. Inde i dit øre er der tusindvis af bitte små hårceller, som sender signaler til din hjerne. Når du bliver ældre, kan du ikke høre så mange lyde, som du kunne før. Det er fordi, at de høje lyde ødelægger de små celler. Det er derfor, at dine bedsteforældre ikke altid kan høre dig.